Suck it. Oprindeligt i begyndelsen af 1800-tallet var cyklen et legetøj for overklassen. Senere, da cyklen blev serieproduceret, blev den også udbredt blandt borgerskabet. Cyklen var dog stadig meget tung og langsom. Det ændrede væltepileren på. Den store cykel kunne opnå høj fart og inspirere til de første cykelløb. Men cyklens virkelige gennembrud skyldes faktisk dens værste konkurrent, bilen. Da vejene blev asfalteret, fik cyklen langt større anvendelsesmuligheder. Helt op til ca. 1860 var skrædder et håndværksfag. Da konkurrencen i faget var hård, tilhørte skrædderne gruppen af økonomisk dårligt stillede håndværkere. Under industrialiseringen skete der en stor ændring inden for skrædderfaget, symaskinen, og skrædderfag gik fra håndværksfag til industrifag. Pauls Radio. Hvornår farveserier det kom til Danmark? Vi begyndte at producere dem i 1967, og Danmarks Radio viste dem i 1968. Men dem, der boede sydpå ved grænsen, de kunne se tysk farver, 3 stykker. Og det har de kunne flere år før, også i farver. Hvor mange kanaler kunne den almindelige dansker, der havde? 1 kanal? Ja. Og der var ikke brug for fjernbetjening. Okay. Man havde ikke videomaskiner eller sådan. Så er det her. Så kom det nogle 92 videomaskiner. Var det almindeligt at have en videomaskine? Nej, det var ikke. Den kostede næsten 9.000 kroner. Så det var ikke almindeligt. Okay. Nej. Men der var nogen enkelte, som købte. Så kunne du kun optage en time? Ja, og der kunne kun være en time på bånden, så skulle man bruge et mere fra. Det var heller ikke nødvendigt, der var ikke en udsendelse længere. Så hvis du kunne optage det på en time, så var det godt. Så var meget sjældent sådan en almindelig håndværk. 26 kroner i timen. Det var helt meget. Ja. Skomagerværksteder er i Danmark påvist allerede i vikingetidens byer. Faget nævnes allerede i år 1100, og skomagerne var blandt de mest talstærke håndværkergrupper i byerne. Som følge af industrialiseringen blev skomagerfaget et reparationsfag, og de vanskelige økonomiske forhold betød, at skomagerforretninger ofte var indrettet i billige lokaler. Urmager lavede tidligere selv sine ure, men efter at processen blev industrialiseret, begyndte de med at reparere ure og forhandle med dem. Fra slutningen af 1900-tallet er faget dog under pres. Dels fordi et nyt ur ofte vil være billigere end en reparation, og dels fordi at andre forhandlere også begyndte at forhandle med ure. Helt frem til år 1926 skulle man bede telefonisten ved telefoncentralen om at ringe ens nummer op. Men så i år 1926 kom landets første automatiske telefoncentral. Uldspinderiet og dampvæveriet er eksempler på tidlig fabriksvirksomhed. Industrialiseringen slog først igennem i tekstilproduktionen i Danmark. Først i slutningen af 1800-tallet tog industrialiseringen fart inden for andre områder. Ulden skulle igennem 3 faser, når den skulle forarbejdes. Først blev den kartet, så spundet til garn og til sidst vævet til stof. Dampemaskinen blev udviklet og opfundet op gennem 1700-tallet, og i Danmark fik vi den betydning for tekstilproduktionen fra midten af 1800-tallet. Dampmaskinen kan omsætte energi fra vanddamp til mekanisk arbejde. Den var derfor en afgørende faktor for industrialiseringen. Suck it.